Halløj, og velkommen til Skullpowers Tutorial Guide. I dag vil jeg vise jer, hvordan man opretter sig lidt en lille poker profil og sådan lidt. Ja. Hvorfor jeg vil gøre det her, det er på grund af, at inde på vores lille TS, MC Dansk Fuldblod, der holder vi nogle pokeraftener en gang imellem. 1 til 2 gange om ugen. Og for dem, der gerne vil være med, og ikke rigtig kan finde ud af at få downloadet det her program og registrere sig, og ikke er sikker på, at det her det er sikkert, så kan jeg vise jer her nu med en lille tutorial, hvordan du registrerer dig, hvordan du downloader det helt sikkert. Uden virus, uden fare. Der er ikke noget farligt ved det her. Det eneste så bare kræver, at I er villige nok til at registrere jer på en hjemmeside og downloade en lille klient. Hvis I er villige nok til det, så kan I gennemføre det her. I skal så også være villige nok til at oplyse en lille e-mail, I har. Jeg har nok en mail, det har alle, næsten alle sammen i verden. Så hvis du har en mail, så brug den. Hvis du ikke har en mail, så lav en. En hotmail, gmail, outlook. Hvad som helst for en mail, bare den er brugbart. Bare du får mails på den. Du kan læse dem, og du kan sende fra den. Det er vigtigst. Men min gode ven Dandy, jeg spurgte ham her, nu har jeg lavet den her fine tutorial guide på Last Survivors, hvordan du laver en grund. Så spurgte jeg også Dandy her, om jeg skulle lave en lille tutorial på, hvordan du laver en account på det her poker her. Hvis der er nogen, der gerne vil være med, der ikke helt kan finde ud af det, jamen, så vil jeg gerne gøre det. Og det sagde han, det var en god idé. Selvfølgelig, jeg skulle bare finde tid til det, og sådan lidt visvas. Jeg finder tid til det, jeg skal nok finde det. Vi er her nu. Vi skal finde ud af det nu. Men okay, lad os komme i gang. Vi skal starte med at bare åbne op vores internet. Jeg bruger selvfølgelig Firefox. Du kan bruge Google Chrome, Google Chrome, Windows XP, eller hvad nu end du har lyst til at bruge. Bare den virker, og bare det fungerer ligesom normal hjemmeside. Normal internet, du lukker op, søger. Ja. Men Google her skal du ikke bruge så meget igen, hvis du skal finde vores MC Dansk Fuldblods hjemmeside, da vi skal derind og være lidt. Og du skal også bruge din mail. Jeg har så selvfølgelig en Gmail her, Google Mail. Det her er ikke min oprindelige mail, det er bare min testmail til ting og sager, som der ikke er så vigtige, der er bare til noget fis. Sådan her. Så det er den her. Selvfølgelig lad være med at spamme den, lad være med at gøre det, fordi det er ikke det, der er meningen. Så, ja. Men det er I forhåbentlig nok, ved I nok alle om, at det skal man ikke gøre. Det gør man ikke. Men det er fair nok. Vi starter med at være på vores hjemmeside, MC Dansk Fuldblod. Som normalt. Nu kan jeg lige gøre den for større her. Yes. Jeg er klar nu. Jeg skulle lige se, om den optog. Men vi har den her. Det I skal gøre, for det første, det er at logge ind. Hvad var det? Nå, lige meget. Det I skal gøre, det er at logge ind på hjemmesiden, som der nok er en rigtig god idé, da I skal bruge det, hvis I skal være med til at være til poker, fordi det kræver, at I har en bruger på hjemmesiden. I er medlem af MC Dansk Fuldblod, fordi I skal bruge det til at lave en kommentar inde på en performance til noget tilmelding. Så det siger sådan lidt sig selv. Men stadigvæk, hvis du ikke er oprettet, så opret nu. Det er gratis. Du
Du må gøre det stort se, hvornår du har lyst til. Du skal lave en lille ansøgning. Det kræver ikke særlig meget. Det kræver oplyst din alder og sådan lidt hist-pist. Men det kan I selv styre. Det er ikke det, jeg skal vise jer i dag. Jeg skal vise jer, hvordan man installerer poker, laver en account, helt safe. Helt sikkert. Så vi er logget ind her, som jeg er heroppe som Skuldpower. Og det vi skal starte med at gøre, det er heroppe i bjælken ved Bannerts MC Dansk Fuldblod, som I kan se her. Der er forside, regler, forum osv. Der er en, der hedder poker. Det er den, vi gerne vil være ind på. Det er det, vi skal lave i dag. Det er det, jeg skal vise jer i dag. Som I kan se, er der en lille tekst, der kommer frem. Tag tid til at læse det. Jeg vil ikke læse det for jer, da det er der skal gøre det. Men ja, I må selv bestemme, hvornår I gør det, men det er en god idé at gøre det, inden I selvfølgelig starter på et pokerspil med os. Da det er nogle informationer, som du burde vide. Så ja, det vi skal bruge i dag, det lyder som et eller andet teknisk forsøg eller andet. Det er det ikke. Det vi skal bruge er de to dejlige links. Den ene her er til hjemmesiden Poker Heroes, den anden her er til direkte downloads PokerTH 111 1.1. Det kommer vi til. Vi skal starte med at være på hjemmesiden, så vi klikker på den her fine link, Poker Heroes. Vi kommer herind. Dejlig fin hjemmeside. Enkel. Vi vil gerne lave en account, så vi kan ikke rigtig logge ind. Eller jo, jeg kan godt, fordi jeg allerede har en, men lad os nu lege, jeg har ikke nogen. Jeg er helt ny til det her. Jeg har ikke nogen login, så vi skal registreres. Kommer vi frem her, så skal vi registrere vores nickname, altså vores lille username-agtigt. Den kommer vi til at bruge senere. Så husk på den, når I laver den. Password, som i kodeord. Så selvfølgelig skal I huske på det, da det er en af de vigtigste ting, I skal bruge. Mailen er også vigtigst. Ikke den vigtigste, men den er vigtig, da du skal bruge den senere hen af registrationen. Når I skal registrere her, skal I bruge mailen senere. Det her optional, det betyder, I behøver sikkert informere jer om alt det her. I må gerne skrive et navn ind, I må gerne skrive, hvilken by I er ved, hvilken land, hvad I er, mand, dame, og sådan små ting og sager. Det behøves I ikke, I må gerne. Det er bare det betyder. Men de andre 4 ting her, skal vi have med. Så, lad os bare gå i gang. Jeg vil kalde den her for Skuldpower 55. Så vil jeg lave min password, som I ikke kommer til at høre. Så skriver den igen. Da den vil have de vil gerne bevise, at jeg ikke er en robot. Så de beder mig om at skrive den her password igen. For at bevise, at jeg er ikke en robot. Jeg skriver ikke sådan efter punkt. Jeg kan skrive det sammen. Jeg kan bevise, at den her kode her, den kan jeg finde ud af, den kan jeg huske. Så skal vi skrive vores mail ind. Jeg bruger selvfølgelig en Google Mail. Gmail, som folk også kalder det. Skuldpower 552 @gmail.com. Det er ikke min oprindelige mail, men jeg bruger den til at lave nogle test og sådan nogle små ligegyldige ting. Men igen, lad være med at spamme den, som jeg har sagt tidligere. Jeg har opgivet min mail før, hvor folk kan skrive til mig, hvis de har lyst til at spørge om noget eller noget som helst, et eller andet. Men de skal bare lade være med spam, fordi så spammer jeg. Så det gider vi ikke. Vi gider ikke være sure, vi gider ikke være det. Så det vil vi helst gerne undgå.
Men jeg har skrevet min mail op, jeg har skrevet min password op, og jeg har skrevet min username, aka nickname. Så trykker jeg ind bare på join, fordi jeg gider ikke rigtig at skrive mit navn ind og min by og alt det der. Det behøves jeg ikke, fordi det er ikke nødvendigt. Vi skal bare have det sjovt, vi skal ikke gøre det her som en karriere. Så vi trykker join. Thanks for registering at Poker Heroes. Your account is created and must be active before you can use it. Ja, okay. Altså, de skriver her, at de siger selvfølgelig tak, fordi du registrerer ved Poker Heroes, og min account, den er blevet lavet. Men den mangler bare lige at blive aktiv først. Så de har sendt os en mail, som vi allerede kan se heroppe. Så jeg går ind på min Google-mail. Hvis I så har brugt Hotmail, så gå ind på jeres Hotmail. Hvis I har brugt Outlook, så gå ind på Outlook. Eller hvad nu end I har brugt. Alle kan bruges. Så jeg har fået en mail her fra dem, og jeg trykker på den. Kommer frem her og siger, jamen, at your account is created and must be active before you can use it. To active the account, click the following link or copy-paste it in your browser. Det de siger, det er, at du skal aktivere din account. Lige nede under den her beskrivelse er der en lille link, og det er den her. Den skal I faktisk ind på. I kan vælge at klikke på den, eller I kan vælge at kopiere den og smide den op i jeres browsersøgning. Lad være med at skrive den ind på Google her, for så finder I den aldrig. Men skriv den her op i browseren. Men for at gøre det helt let for jer, så lad være med at skrive noget. Bare klik på det. Det er så langt nemmere. Så kommer vi frem her. Active your registration. Hello Skull Power 55. Thanks for your registering at Poker Heroes. Your account is active. Det de siger er, de siger selvfølgelig hej, mit nickname som jeg har valgt. Tak fordi du har registreret dig på Poker Heroes her. Din account er nu aktiveret. Super. Vi er klar til at spille, men ikke helt endnu, da vi mangler programmet. Så du kan vælge at gå hen til start, rulle lidt ned forbi TeamSpeak, og så download her ved free download. Eller du kan gå direkte ind på Fuldblods hjemmeside igen ved Poker, som vi var inde før. I stedet for at vi går ind på Poker Heroes, så trykker vi på her. Derefter downloader du deres klient. Den her. Klikker du direkte på den. Jeg sagde, at vi klikker direkte på den. Der. Så er vi heroppe. Men jeg kan se, at det her det er en Windows installer. For dem, der har... Nu har jeg Windows, så jeg kan sige ja til det. Sådan. Så jeg har gemt min fil, og den er i gang med at downloade. Jeg kan allerede se, den er færdig, så ja. For dem, der har Windows, eller for dem, der ikke har Windows, der for eksempel har Mac, Linux, eller et eller andet i den stil, så skal I ind manuelt og downloade den. Da jeg kan se, at Dandy kun har sat den til at gå ind på Windows. Men I går tilbage til den her. Det var ikke den der. Det var den der. I går tilbage til den her hjemmeside, Poker Heroes. Hvis I har allerede slettet den, altså lukket ned ligesom sådan her, så kan I gå ind her igen, MC Dansk Fuldblod, og gå ind i Poker Heroes. Så lukker den op derop, og her er den. I er logget ind automatisk, eller jeg kan trykke på login her, så kommer den, okay, jeg er så ikke logget ind automatisk, men okay, så logger jeg selvfølgelig ind, hvis jeg har lyst til det, men det behøver jeg ikke. Ruller jeg ned her, som jeg gjorde før, forbi TeamSpeak, der er egen TeamSpeak, du kan gå ind på og have det hyggeligt sjov. Selvfølgelig, der snakker de engelsk, og sådan lidt for dem, der sådan virkelig spiller seriøst. Men ja, det bestemmer man selv.
Du ruller videre ned her til, hvor der står Free Download. If you would like to join the online ranking, download and install PokerTH, the free open source online poker software. Super. Det de egentlig siger er så, vil du gerne spille som andre med det poker her, så download den her fine PokerTH, som de hedder, deres program. Så det vil vi gerne. Vi trykker på download. Så kommer vi frem her til lidt mere tekst og sådan lidt. Selvfølgelig, jeg vil gerne vise jer frem. Vi har Android, vi har Windows, vi har Linux, vi har Mac, og vi har noget, der hedder source code. Jeg bruger selvfølgelig Windows. Så jeg går herop og siger Windows. Okay, hvad er det egentlig til? Det er til Windows Package. Til XP, til Vista, til Windows 7 og til Windows 8. Så alle dem, der bruger Windows, de kan få til alle dem, de der. Windows 7, Windows Vista, Windows 8, Windows XP. Hvad nu end du har. Så virker det. Det du skal bare gøre her, det er at vælge den øverste. Windows Installer exe. Det er en installer, der installerer programmet på din computer, hvor du ikke skal gøre det manuelt. Gå ind på en lille mappe og trække nogle filer hen og så videre rundt for at installere den. Det gider vi ikke. Vi vil have det så nemt som overhovedet muligt. Hvis du er sådan rigtig, du vil bare have en mappe, så du kan åbne op og måske skal downloade det hele igen og igen, så kan du bruge den hernede. Hvis du ikke gider have den installeret på din computer, hvor du bare kan ligesom åbne op, trykke på exe'en og så den bare spiller, så kan du gøre det. Men det er sikkert at gøre det på Windows Installer, da den installerer det på din computer, og du kan fjerne den helt. Så hvis du har Windows, klik på den øverste. Hvis du så for eksempel har Linux, jeg ved at der er en på vores Teamspeak, jeg nævner ikke nogen navn, der er helt vild med Linux. Hvis det kommer ud til computeren, og så vil han virkelig gerne have den. Så, fair nok. Hvis han gerne vil være med til poker, så kan han også få lov til det. Det han skal gøre det samme, ligesom ved Windows, ved den øverste her, så tager han bare Linux installer.run. Du gør det samme som Windows installer, klikker på install og følger, hvad jeg vil gøre her om lidt. Hvis du har Mac, er det selvfølgelig lidt anderledes. Du går ned her, hvor der står Mac OS X. Det er selvfølgelig til alle dem, der bruger Mac, alle former for Mac computer. Jeg har ikke selv Mac. Jeg ved ikke rigtigt, hvordan man bruger Mac. Da selvfølgelig min skole har Mac computer. Jeg har kun brugt den en gang deroppe. Så jeg kender ikke Mac. Men som jeg anbefaler, så brug den øverste her for download sikkert på din computer. Der er noget her, der hedder source code. Lidt ligesom det samme, bortset fra, at der er noget andet ved det, du kan ligesom bruge det til at bygge dit eget poker. Hvad jeg har forstået af det. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men ja, jeg vil ikke rode med det for meget. Så mit råd er at tage den øverste, da det vist er til dig. Det er til Mac computer. Jeg ved ikke, om den anden er til Mac. Det tror jeg ikke. Så tag den øverste, som der vil installere på din computer. Jeg ved ikke lige helt, hvad det her Android her fungerer, men jeg ved i hvert fald, det er til din eller ikke til din computer, men til din telefon. Android er til telefon, ligesom Apple har også telefon, men Android er en telefon. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer, men jeg tror, at du kan spille poker på din telefon. Lige præcis som vi kommer til at gøre det her. Så jeg vil nu har jeg allerede installeret, eller ikke installeret det, men jeg har downloadet det, og er klar til at installere det. Så vi formindsker vores vindue, så vi kan gøre lidt her. Vi har vores installer her, som jeg downloader her, som jeg så trækker ud på skrivebordet og lukker den her ned. Hvis du ikke kan finde din installer, så kan du gå ind på Start,
Nu hedder min computer Skullpower. Så kan du så gå hen på overførsler, hvor den så vil ligge derinde et sted. Jeg har også noget herinde, det er overalt. Masser af ting og sager, som jeg downloader for tiden her. Men ja, den ligger derinde et sted, som så vil hedde PokerTH1.1.1. Min er så selvfølgelig en WinRAR. Du kan, dem der bruger zip, det er selvfølgelig et program, hvor du bruger til at, det er den der overfører ting og sager for dig og sådan lidt. Du kan selvfølgelig, der er en her til Windows, hvor du kan bruge zip, men det er selvfølgelig den der med mappen, hvor du bare trykker på exe og sådan kører med automatisk. Det gider vi ikke. Vi vil have det installeret. Så vi downloader den exe til WinRAR. Så det er min WinRAR, der gør det hele arbejde for mig, men jeg installerer den ganske normalt. Så den her lukker vi ned, fordi den skal ikke bruge mere. Vi har vores downloader lige her, og den dobbeltklikker jeg bare på. Det kommer så med sikkerhed til mig at sige, vil du køre det her? Det vil jeg gerne. Det kommer altid, det har jeg sat til, at den skal gøre altid. Nå, nu kommer frem her, hvor den så skal, ja, den er så på tysk nu. Kan ikke helt selv forstå tysk, men jeg kan da forstå installation. Men jeg ved, hvad det her det er. Det er, hvor du kan vælge dit sprog. Skal det være engelsk? Skal det være dansk? Skal det være... hvor har vi? Vi har vist, French, fransk, spanisk og alt det der, hvad nu end du har lyst til at vælge. Men nu vælger jeg dansk, så jeg klikker OK. Så kommer den her på dansk og det hele. Velkommen til lektionsguiden for PokerTH. Opret med open source licens for Bedrock, Install, Builder, Flex, Hammer. Det er bare sådan, hvad der er med til at installere programmet, hvad der hjælper og alt det der. Vi klikker selvfølgelig næste. Så kommer den her med en hel licens her, hvor du ligesom normalt en lov, du ligesom, den skriver, at den får lov til at installere dit, og du får lov til at logge ind og gratis, og det den får lov til, det er at lægge sig ind på din computer og ligge der. Det gør ikke andet, og de skriver, at alt muligt, som jeg ikke selv har læst, men ja, det er sådan en licens, ligesom, den har jeg. Men så siger jeg siger ja til aftalen. Så vi trykker på den øverste. Hvis du ikke vil være med til det her, så siger du nej, men så afslår du så også installationen. Så kan du så ikke installere det. Selvfølgelig hvis du så bare dobbeltklikker igen og kommer hertil igen. Men jeg siger selvfølgelig, jeg accepterer aftalen. Næste. Så kommer han her og spørger, hvor vil din installation ligge? Den har allerede foreslået for mig, at den vil lægge mig ind på min computer. Eller, ja, hvis du trykker på start og så computer. Som vi så kan se, så kan I faktisk følge den, hvor den vil hen. Der står et lille C der. Det betyder mit C-drev. Kommer ind til programfiles. Jeg har ikke noget, der hedder programfiles, men jeg har noget, der hedder programmer, da jeg kan genkende den, hvor der står x86. Så vil den så lægge sig derind, et eller andet sted, som den så siger der. Men det vil jeg ikke have den til. I kan selvfølgelig selv vælge, hvor I vil have den hen, og det der. Men jeg lukker den her ned, og så vil jeg bede den om at sætte det et andet sted hen. Jeg lukker det hele ned her, da jeg har min computer åben. Jeg vil have den over på min lille F-drev, jeg har. Og der har jeg alle mulige. Jeg vil have den ind under min... Hvad har jeg under games? Jeg har ikke rigtig noget. Jeg vil have den ind under mine games. Der skal den ligge. OK. Næste. Installationsprogrammet er nu klar til at starte installationen af PokerTH på din computer. Næste. Og så venter vi bare på, at den her den bliver færdig med at installere. Da vi venter på en grøn streg, rører helt op til det sidste. Og venter på, at den kommer og siger, at den er godkendt eller andet. Så den så kommer her. Færdiggør installationsguiden for PokerTH. Installationsprogrammet er gennemført. Installationen af PokerTH på din computer.
udfør. Så er det installeret. Ja, jeg ved godt, den er ikke ude på din skrivebord. Jeg kan ikke finde den herude, ikke andet mine installer. Lad være med at trykke på den igen, fordi så kommer den ligesom og vil prøve at installere det igen. Og det er dumt at installere det samme 2 gange. Fordi så kan det fuck up. Så kan det, ja, det kan ødelægge det hele, så du skal afinstallere det igen og installere det igen. Men for at du kan finde det, skal du egentlig bare huske på Poker TH. Jeg trykker på start. Hov, jeg har allerede her Poker TH 1.1.1. Så den er allerede logget ind. Men hvis den ikke er der, så kan du skrive hernede i en søgefunktion Poker. Så kommer den allerede herop. Poker TH 1.1.1. Så den klikker jeg på. Så kommer jeg sådan en fin lille fremad. Det er dit spil. Du kan selvfølgelig starte med at sige start local game. Det er for dem, hvis du vil holde et lille LAN poker. Så du kan faktisk spille poker herhjemme med mig. Jeg kan spille poker på en netcafé, så alle sammen der kan spille poker. Vi kan så også sige internet game, så går vi online. Går vi hen til min, eller jeg går ikke hen til min router, men jeg går ind på, den går ind på internettet, ligesom der er ligesom et normalt online game, ligesom Call of Duty. Ligesom det, bortset fra det poker. Jeg kan selvfølgelig create network game. Jeg kan join et network game. Men det gider vi ikke alt det her. Det eneste vi skal bruge, det er internet game. Klikker vi på. Så kommer han frem og spørger, om jeg vil logge ind. Eller, den skal selvfølgelig bruge login. Du kan selvfølgelig logge ind som gæst. Men da vi sidder og spiller med login og det hele med vores navn, så vi kan se, hvem hinanden er, så gør vi det. Det er derfor, vi bruger en bruger, fordi det andet logge ind som gæst, det tager noget tid, for den kan gøre det. Så jeg kan se, ja, det er min gamle normale account, som jeg har op her. Men jeg tilføjer bare lige 55, da jeg skal bruge min username, aka nickname. Tager min password, som I selvfølgelig ikke kommer til at høre. Jeg mener, at den her op, den er vinkt af. Eller, ja, vinkt på. Hvis den ikke er det, så vink den af. Ja, okay. Det tager sådan. Du skal bare være hurtig for at komme ind. Men den her op, den skal være vinket på. Hvis du vil have den til at huske din kode, som jeg kan gøre her, så vinker du også den her på. Men nu gør jeg lige hurtigt her igen, inden den kommer og brokker sig igen. Log ind. Så er vi klar til at spille. Vi er klar til at spille. Jeg ved ikke lige hvorfor der står 5-5 der. Det er ikke mig, der har lavet noget her, så. Men okay. I kommer nu her. I er klar til at spille, og I venter faktisk på os til at starte. Jeg vil gå i gang med at create a game og sådan lidt, da det er mig, der skal holde her på torsdag. Så på et tidspunkt vil den komme op her. Den plejer at være nogenlunde nederst, hvor der så står MC Dansk Fuldblod. Så dobbeltklikker jeg selvfølgelig på den. Der er som regel en kode på, og den kode, den mener jeg, I får at vide inde på vores hjemmeside her. Jeg kan ikke lige helt huske hvor, men ellers så spørger. Så ja. Ja, jeg tror faktisk, det var egentlig det. Vi er klar til at spille. Og så er det faktisk, når I har dobbeltklikket på gamet, I skriver en kodeord ind, så kommer I faktisk op, ligesom der er herovre. Så vil jeg faktisk også bare join her, som Skull Power 5.5. Så
Det er sådan nogle af det. Så ham, der har lavet spil, det er ham, der styrer, hvornår vi skal starte eller ej. Så det er sådan her. Jeg vil mene, at det var det. Så jeg lukker ned her igen. Jeg skal ikke bruge min mail mere, så den kan jeg også lukke ned. Jeg skal ikke bruge den her mere. Skal jeg bruge den her mere? Den her skal jeg nok bruge senere i dag. Så går jeg tilbage til forsiden. Google skal nok også bruge, så jeg mener mere bare det her. Men det var stort set det her. Det var som vi installerer, og ja, får det op og køre. Ganske fint, ganske simpelt og ganske sikkert. Hvis I nu er træt af at spille poker, og I ikke gider have det mere, så kan jeg også godt vise jer, hvordan man fjerner det. På Mac ved jeg ikke helt, hvordan man fjerner ting, men jeg vil tro, det er lidt lige sådan, som jeg gør. Men, i hvert fald på Windows. Så går du ned på Start. Du går ind på Kontrolpanel. Nogen har muligvis det til at stå sådan her. Det er helt uoverskueligt. Så du går helt øverst, hvor der står små ikoner, tager du til kategori. Så har vi nogle meget små ikoner, hvor vi har opdelt det lidt mere, hvor der er system og netværk og så lidt. Programmer. Fjerne program, den trykker vi på. Sådan der. Så har vi, hvad vi har installeret. Det vi faktisk bare skal gøre nu er, vi skal have fundet poker th 1. Da det her er i alfabetisk rækkefølge, så poker jo, så P er næsten helt nederst. Så går vi lidt op her. Vi finder P. Der står poker th. Den klikker vi på. Fjern, redigere. Den redigerer ikke, den fjerner egentlig bare. Så det der skal også redigere, det skal I ikke tænke på. Men den kan gøre det, hvis det er. Vil du fjerne poker th og alle dets moduler? Ja, det vil jeg gerne. Fjernelsen af installationen er gennemført. Færdig. Og jeg kan ikke finde den her længere. Også hvis jeg poker. Det eneste jeg kan finde, det er en mail. Og jeg kan finde mine installer. Og det er det. Og hvis du gerne vil have installeren væk, tag nogle, trykker på delete. Jeg skal selvfølgelig have et game ind igen, så jeg siger selvfølgelig nej til det. Så. Men jeg vil mene, det var det. Nu har I poker klar til at spille. Og hvis I stadigvæk mangler en dag for at spille, så kommer der en her på torsdag kl. 8:00 cirka. Plus minus. Husk at tilmelde jer ind på hjemmesiden. Lav en lille kommentar og sige, jeg kommer, eller jeg er med, eller et eller andet, hvad I nu finder på. Men bare skriv inde på en kommentar, at jeg er med. Men jeg vil sige tak for nu, og håber på, I har lært lidt, og håber på, I kan bruge det her til noget, hvis I har lyst til at være med til noget poker. Så. Men det er mig en stor fornøjelse at have lavet den her tutorial til jer, og jeg vil sige tak for nu. Se jer.